Her der er vi så ved en af Københavns Havns nye arkitektoniske juveler. Det er det nye skuespilhus, det Kongelige Teaters nye skuespilhus. Huset ligger her for enden af Nyhavn og på en af de klassiske turistruter fra Langelinje hen over stedet her til ned i Nyhavn. Og på den måde så er der i forvejen en masse liv her. Ligesom at huset naturligvis trækker en masse mennesker til om aftenen med sine forestillinger. Ikke mindst dem, som ikke er blevet fanget nede i Nyhavn af Nyhavns fristelser. Jeg synes, det er fantastisk, at man her føler sig enormt velkommen. Man ved selvfølgelig, at det er et skuespilhus, som er åben for alle, men jeg synes også, at når man kommer her og ser skiltet med kære gæst og venlig hilsen, og man møder en meget bred træpromenade, som lidt minder en om terrassen derhjemme i sommerhuset måske, at man har lyst til at være her, og at man har lov til det rigtig mange steder i havnen. Der møder man alt for ofte om skilte med privat område, parkering forbudt, videoovervågning og den slags. Det gør man ikke her. Man er helt med på, at det her det er et offentligt sted, hvor at man har lov at komme. En af kvaliteterne ved det her sted ligger i valget af materialer og den fine detaljering. Der er brugt sådan varme naturmaterialer over det hele. Der er fine navler i belægningen her. Og det gør, at det er en stor oplevelse at se på. Men det er også et sted, fordi det er så velgennemtænkt, så inviterer det også til en bestemt måde at bruge det her rum på. Og det er jo helt klart, at en stor fjollet polterarm vil måske ikke være det rette lige her ved det Kongelige Skuespilhus. Det er jo tænkt til at blive brugt af de mennesker, som kommer for at se skuespil og for at være en smuk terrasse, som turisterne kan promenere på. Ofte er der mange, der peger på kommercielle aktiviteter, butikker, caféer, restauranter, som noget af det, der kan være med til at skabe liv i havnen. Og her har vi en meget fin café og restaurant, som ligger helt ud på promenaden. Jeg var for nylig selv i Nyhavn en aften, gå en tur og købte en pizza med min datter. Og vi ledte efter et sted at sidde hernede. Og vi endte faktisk med at sætte os ned lige her på stenbryggen med benene ud over og se på skibene. Vi kunne også have valgt at sætte os op på træbryggen, men restauranten havde stole stående udenfor. Vi har jo lært, at man tager ikke sin egen mad med på restauranten. Det er lykkedes her at gøre huset meget åbent og transparent og få den offentlige promenade til at smelte sammen med husets indre. Nu kan man sige, at årstiden her yder måske ikke huset fuld retfærdighed, fordi om sommeren så er møblerne indenfor flyttet udenfor her på terrassen. Men alligevel synes jeg, man har en oplevelse af, at man lige så let kan vælge at gå ind igennem svingdøren og gå igennem huset, som man kan vælge at gå udenom. Og på den måde så har promenaden fået en helt anden kvalitet her, fordi den både er inde og ude.